I dag skulle Engesvangs konfirmander lære om sult, fattigdom og om kampen mod AIDS i Afrika. En sultkaravane fra Folkekirkens Nødhjælp forsøgte at leje det ind med blandt andet en kondomfangeleg. Legen går ud på, at vi har de to personer, der er AIDS her, og vi har Vi skal forhåbentlig ikke fange dem. Det skal I ikke, nej. Og vi har de to, der er kondomer her. Når man går i 7. klasse, kan det være svært at tage en kondomfangeleg seriøst. AIDS, de vil selvfølgelig gerne fange de folk, som er raske. Legen er sjov, men budskabet alvorligt. Annette Lindberg prøver i dag at formidle Afrikas kamp mod AIDS til konfirmanderne i Engesvang. Det er måske ikke sikkert, at vi rammer alle folk, der sidder herinde hver gang. Men jeg er da sikker på, at vi får noget til at sidde fast i en eller to af dem. Annette Lindberg kom i januar hjem fra Zambia. Nu tager hun sammen med 3 andre rundt til landets unge for at gøre dem opmærksom på de problemer, hun selv oplevede på sin Afrikatur. Jeg mødte mange mennesker dernede, som jeg ikke kunne nå at hjælpe. Jeg kunne bare høre om alle de historier, de havde, og se, hvordan de levede. Det er ligesom nu, jeg kan komme hjem og gøre en forskel og opfordre til at gøre noget. I 3 timer stod der Afrika på konfirmandprogrammet. Sultkaravanen bød på quiz og sjove lege, men gav også stof til eftertanke. Man tænker ikke over, at der dør så mange så hurtigt. Hver 4 sekund, der dør et barn, det er meget. Hvis vi nu kunne give dem noget, og vi kunne sagtens leve uden 5 fjernsyn i vores hus, eller ja, så vi kunne lige så godt have 1. Sultkaravanen skal videre mod det næste hold konfirmander, men er glad for at efterlade et indtryk i Engesvang. At man alligevel måske har fået nogen til at tænke over det, det synes jeg alligevel er rart. Sultkaravanen består i alt af 32 unge. Flere end 500 af landsdelens konfirmander vil få besøg af karavanen.